Og fra 2,5 liters V6 motorer til 3 liters V8 motorer og det uofficielle verdensmesterskab i Formel 3000. Her har vi manden, der havde hurtigste tid af alle i kvalifikationen, nemlig Jörg Müller, tyskeren, den tidligere Formel 3-kører, der i sin tid kørte sammen med Tom Kristensen i det tyske mesterskab. Svenskeren Kenny Bräck her fra anden position. Kenny Bräck, der længe førte så overbevisende, og i tredje startposition ude til højre, lige efter den hvide vogn med tyskeren, ja, der har vi Tom Kristensen. Tom Kristensen i Edenbridge-vognen. Tom Kristensen, der i starten af sæsonen markerede sig stærkt i Shannon-teamet, men da det gik konkurs, måtte han skifte team, og her kan Tom Kristensen ikke rigtig være med, mens svenskeren går i spidsen, ja, så ryger Tom Kristensen ned på 4. pladsen. Det er jo helt lige biler, helt ens biler, man kører med i Formel 3000 i år. Første sæson, man har gjort Formel 3000 til en såkaldt mærkeklasse, og det handler altså om identiske Lola-chassiser og Cytec V8-motorer. Og Kenny Bräck her, der kører for Nova Racing, der ejes og dirigeres af denne her i baggrunden, nemlig David Sears, der jo også er Jan Magnussens engelske manager. Og der er ganske hård kamp om føringen her. Det er ikke kun en kamp om løbet, det er også en kamp om mesterskabet her. Jörg Müller går i front. Jörg Müller foran Kenny Bräck, svenskeren, der på et tidspunkt var på tale til Formel 1, men den chance er formentlig sat over styr, efter han skulle have kommet med meget kritiske udtalelser over for blandt andet Tom Walkinshaw. Men Müller foran Bräck, og her er det tyske team. Det er Marco-teamet, som Jörg Müller kører for. Jörg Müller, som i øjeblikket ligger til at vinde mesterskabet. Faktisk er situationen i mesterskabet den, at den af de to herrer her, der kommer først i mål, Müller i den hvide bil eller svenskeren Bräck i den sorte, bliver mester i Formel 3000 1996. Og vi får igen Jörg Müllers overhaling af Kenny Bräck. Prøv at se her, hvordan Kenny Bräck forsøger at presse tyskeren, men kan ikke holde ham bag. Og så har vi Tom Kristensen her med nummer 26 og den rød-hvide hjelm. Tom Kristensen presses af brasilianeren Marcos Queiroz. Queiroz, som er anden kører i Supernova-teamet til Kenny Bräck. Her har vi så nummer 3, Christophe Tinso i den blå-hvide-røde bil, og så er det Tom Kristensen i billedet igen på 4. pladsen. Queiroz prøver at angribe, men Tom lukker resolut døren. Tom Kristensen, tidligere tysk Formel 3-mester, har kørt i Japan i Formel 3000 og standardvogner med masser af rutine, og mange mener et talent, der næsten matcher Jan Magnussen, så meget analytisk og med et voldsomt overblik. Tom er i hvert fald nu hyre populær testkører. Han har da også været den første kører, der er udnævnt til at teste Le Mans, Toyotas nye Le Mans racer. Og stadigvæk Tom Kristensen presset af brasilianeren. Tom trækker fra, og her har vi det tyske teams, der følger duellen med David Sears her fra Nova Team Racing. Og her har vi de to førende vogne. Ude til højre, Jörg Müller. Kenny Bräck kører frækt og presser ham ud, og Jörg Müller i vanskeligheder. Frækt her af svenskeren. Ja, det var meget aggressiv kørsel her, og han får lige et puff til oven i købet. Så er du helt færdig, siger han. Og Kenny Bräck, han fortsætter. Nej, det var altså meget aggressiv kørsel af svenskeren her. Og flet hjul med måske 250 km i timen, det er ikke særlig sundt. Helt tydeligt, at Kenny Bräcks vogn ikke kunne holde Jörg Müller bag, og så forsøgte svenskeren ganske enkelt at presse tyskeren ud af banen, og det er der bestemt ikke tilfredshed med. Man kan næsten se det også på Nova-teamfolkene, at de ikke synes, det var helt i orden. Prøv at lægge mærke til, hvad der sker her. Endnu en gang så trækker Bräck ud mod den hvide bil, Jörg Müllers bil. 2 gange prøver han at presse ham ud i græsset. Og så er det altså ikke sjovt længere, synes Jörg Müller. Han skal igennem kurven. Og Kenny Bräck kan fortsætte, mens Jörg Müller er færdig. Vi får den fra endnu en vinkel, og ja, det er faktisk heldigt. Der kan godt også ske noget med Kenny Bräck selv her, hvor Jörg Müllers vogn kommer helt op over Bräcks, hvor svenskerens vogn. Og sort flag til Kenny Bräck. Og det betyder, at han skal ud af banen hurtigst muligt. Det er simpelthen diskvalifikationer, og det skyldes selvfølgelig hans kørsel, og så også, at han snød for en af chikanerne på grund af uheldet. Men Bräck tager sig ikke af det sorte flag. Og prøv at se her, Jörg Müller til højre i samtale med en af konkurrenterne, der meget malende beskrev, hvor farlig den situation var ved at sætte hånden op for halsen, og stadigvæk sort flag, der sker intet. Jeg ved ikke, om det er den sorte klap, der er gået ned for Kenny Bräck. I hvert fald så fortsætter han her, og det vil løbskommissærerne ganske givet ikke se på med milde øjne. Kenny Bräck på vej mod mål, men der mangler nogle hvide terner i det ternede flag her. Det er et rent sort flag, og han får ikke lov at vinde, men det gør denne her til gengæld, franskmanden Tinso. Ja, Christophe Tinso, som
faktisk startede bag Tom Kristensen. Og nu er Tom Kristensen så i mellemtiden udgået. Vi har fået en melding om, at det var problemer med differentialet. Synd for danskeren, som ellers skulle have sluttet sæsonen med en absolut topplacering. Men vinder Christophe Tanson, men mester i VM-serien i Formel 3000, Jörg Müller og tyskerne her, der går hen og siger tillykke til det franske team. Jeg ved ikke, hvor svenskeren Kenny Bräck skamfuldt gemmer sig. Her er han mindsanden sammen med Tanson, og han virker meget, meget opbragt, Kenny Bräck. Jeg mener ikke, det er hans skyld, men der var nok ikke noget at diskutere. Tanson foran Geras og Tichy. Og her franskmanden på sejrspodiet. Og vinder af den uofficielle VM-titel Jörg Müller foran svenskeren Kenny Bräck. Og prøv at se, Tom Kristensen bliver nummer 6, selvom han kun har været med i godt og vel halvdelen af løbene på grund af økonomiske problemer.